Det er utroligt med disse franskmænd. De går lige til salg. Nu kan vi andre jo dårligt være bekendt og bede om den næste. Og jeg vil da gerne danse. Nå. Men ikke med fremmede. Men så må jeg måske. Så. Jeg måske. Bede om den næste, når jeg har fået denne ned. En dublet silverpil. Der er altså noget, jeg må sige dem. Ja. Der er noget, jeg er bange for. Vil I ikke godt følge mig ned? Begge to? Der er noget spændende ved at være på forbudte ene mærke. Ah, vi små, fattige, andenklasses passagerer, der lister sig op på første klasse. Hvad, Møller? Hvad? Oh. Hold masken, Møller. Det var vel nok pænt af dem. Nej, så tusind tak skal de have. Det er så lidt. Godnat. Godnat. Sov så nydeligt. Godnat.